Nixels. Nixels. Endnu en Nixel. Nixels. Nix. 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 Hvis vi virkelig har tænkt os at forhindre Mixels i at mixe, så må vi begynde med at ødelægge alle deres kuber. Du skal skaffe mig en infinite kube. Du skal skaffe mig en elektroidkube. Du skal skaffe mig en cracksterkube. Kan du så komme i gang? Allerede tilbage? Hvor er min infinite kube? Hvad er der sket med dig? Et cracksterfodaftryk. De her Nixels er håbløse. Nå, Nixel! Nix! Nix! En kube! Det er en mix! De er nogle toppe!